Hej. Så er det vist ved at være tid til en lille update igen. Hvad er det, 4-5 uger siden jeg sidst har, eller siden jeg lavede den første videodagbog. Ja. Jeg er taget over i dag på den kælkebakke, hvor jeg lavede den første video. Jeg håber ikke, at det skal være fast, at det skal altid være heroverfra, så kan det godt være, det bliver lidt ensformigt. Men det er jo lige sådan, det passede i dag. Hvad er der sket de sidste 4-5 uger? Kort efter jeg lavede den første video, der blev jeg syg. Og var ikke på arbejde en hel uge. Og så gik der yderligere, i hvert fald en uge, halvanden, inden jeg synes jeg var frisk igen. Så jo, jeg fik trænet, men ikke så meget som jeg gerne ville. Ja, det er ikke noget. Det var hvad der sker. Alle var syge på det tidspunkt der. Influenza, eller hvad pokker det var. Så der blev jeg heldigvis sjældent, jeg blev ramt af det, men den her gang, der blev jeg ramt. Så, men sådan er det. Som sagt, så i dag er jeg oppe på kælkebakken for at få lidt højdemeter på. Det var jeg også i går. Der var jeg herovre og få 1000 højdemeter. Det var 53 gange, tror jeg, op og ned. Rimelig ensformigt. Men jeg har ikke særlig mange andre muligheder, som jeg også sagde første gang. Så, men målet for i dag er, at jeg skal prøve at, eller ikke prøve, jeg skal have 1500 højdemeter i dag. Så 1000 i går, 1500 i dag. Så jeg starter lidt på ømme ben, kan jeg godt mærke. Men sådan er det. Som sagt, så gjorde sygdommen, at jeg ikke fik trænet helt så meget, som jeg gerne ville. Men når det så er sagt, så skal det da lige bemærkes, at det var egentlig kun distancemæssigt, jeg ikke fik løbet helt så langt om ugen, som jeg gerne ville. Derimod så de højdemeter, en plan for højdemeter, som jeg havde lagt, og som jeg fortalte lidt om på den første video, dem har jeg overholdt. Og rent faktisk så har jeg siden kigget lidt mere på det og fandt ud af, at måske 1000 højdemeter om måneden, de kommer simpelthen bare fra mine almindelige ture, flade løbeture, hvor jeg får de der 40, 50, 60 højdemeter per tur. Og det er jo ikke noget, der batter noget, men når man løber måske 20 gange om måneden, jamen så bliver det jo de her cirka 1000 højdemeter. Og dem har jeg egentlig besluttet mig for, dem vil jeg ikke tælle med. Så de her højdemetermål, jeg har sat mig for hver måned, planen jeg har lagt frem til Tromsø, det skal være ren og skær decideret bakketræning, som det jeg laver i dag. Så det er måske det er en lille opgradering i forhold til den oprindelige tanke. Så. Og det har jeg overholdt, selvom jeg har været syg. Der har jeg kunnet nå at indhente det alligevel. Så det er positivt. Så ikke helt så mange kilometer den sidste måneds tid. Men alle højdemeterne, dem har jeg fået. Udover at være syg, så er en anden grund til, at jeg ikke har fået løbet helt så meget, som jeg gerne ville. Det er, at jeg er håndboldtræner for min datters hold. Og
Der har været rigtig meget her. Sæsonen er lige slut. Og det spidsede bare til sidst. Der var rigtig mange kampe i turneringen. Og så var der også et stævne før påske. Plus, ja, hun spiller på uge 12. Og der har vi lidt mangel på op på uge 14 hold. Så der har hun også spillet derop sammen med dem. Både i turnering. Og der var også lige et påskestævne. Så vi har været afsted til det. Så det har også lige været lidt intenst. Og kostet lidt på træningskontoen, men så må vi bare se på den nye side, at så må jeg være restitueret nu og klar til at tage fat. Satser jeg på. Okay, det er mærkeligt. Jeg løb her i går, som jeg fortalte. Par 50 gange op og ned i de her fire stier, så det er den her, det er en af sidestierne. Den har jeg nok løbet 12-13 gange på i går. Og det samme i dag nu. Der har været i gang i lidt over 2 timer, 1000 højdemeter. Så den har jeg løbet op og ned af 25 gange nu de sidste 2 dage. Og da jeg kommer ned, så ser jeg alt det her rimelig friskskåret træ, som ligger herinde. Det har jeg bare ikke lagt mærke til de andre gange, jeg kom forbi. Da jeg kom ned, der havde jeg sådan en anden følelse af, hvem har lige hævet alt buskaget væk, og så afsløret det herinde på den anden side. Jeg har overhovedet ikke set det. Det er mærkeligt. Nå. Men jeg må have været koncentreret om noget andet. Jeg har været i mine egne tanker og lyttet lidt til podcasts. Og ja, det er nok derfor. Nå, mærkeligt. Videre. Men med hensyn til det her bakketræning, så som jeg også sagde på den første video, så bliver det primært op og ned på den kælkebakke her. Og så noget løbebånd med elevation på. Jeg veksler lidt imellem, fordi jeg synes, der er fordele og ulemper ved det. Løbebåndet, det gode ved den, det er jo, at jeg kan få lige så lang tid opad, som jeg nu har lyst til. Her, der er det måske halvanden minut ad gangen opad, så skal jeg løbe nedad igen. Så jeg får ikke den der samme konstante belastning af benene ved at gå opad, som jeg kan få på løbebåndet. Omvendt, så løbebåndet kan jeg ikke træne og løbe nedad, for det er måske for mange en lidt overset del af det her træning til at løbe i bjerge, har jeg i hvert fald fundet ud af. Det er mindst lige så hårdt at løbe nedad, som det er at løbe opad. Rigtig hård belastning af lårene, og kan du træne dig op til det, så er du godt stillet. Jeg tror, det var min manglende træning i at løbe nedad, der gjorde, at jeg fik den her overbelastning ned til Transalpine i knæet, som jeg så heldigvis kunne få tapet op, så jeg ikke mærkede til det. Nu har jeg løbet rigtig meget op og ned forholdsvis siden trænet det, og jeg har ikke mærket noget til det knæ. Så forhåbentlig er det et træningsspørgsmål. Men det kan jeg jo så træne her på bakken,
med at få løbet rigtig meget nedad også. Eller lige så meget nedad som opad. Og det er skide godt. Fordi udover at der skal vende kroppen til det, så er der rigtig meget tid at hente ved at kan løbe nedad. Og nogle af de stejle nedløb også til Transalpine, hvor vi simpelthen var nødt til at gå ned af, fordi at ja, kroppen var nok ikke vant til det, plus at vi havde måske heller ikke den teknik, hvor man bare turde og give los, når det var rigtig stejlt. Og når du så skal gå nedad, og gå måske endda og bremse lidt, så taber du rigtig meget tid, i forhold til hvis du bare kan fyre den sådan nogenlunde af i hvert fald. Ja, i hvert fald, hvis du kan løbe ned i moderat tempo, i forhold til at gå, har rigtig meget tid at hente. Så det håber jeg også, jeg får lidt ud af det her. Så derfor veksler jeg mellem løbebånd og bakken her. Forhåbentlig kan jeg komme lidt andre steder hen. Søren og mig har planen om, at vi skal op og løbe lidt op i ham. Muligvis, det er i hvert fald planen. Der kommer et par af gutterne fra Transalpine, som kommer over. Og så løber vi op i Nordjylland, hvor der er nogle flere bakker. Det har vi i hvert fald sat en weekend i kalenderen, så det satser vi på. Bare for variationens skyld. Så. Ja. Der er masser af andet, jeg kunne snakke om, tror jeg. Men for at det ikke skal blive alt for langt, så tror jeg, jeg bliver nødt til at gemme det til en anden gang. Så det her, det var lige en opdatering på, hvad der er sket siden første video. Og så kommer der mere igen. Ja. Jeg håber på cirka en gang i måneden. Selvfølgelig, hvis sker der noget specielt, så kan der godt være, at der lige kommer en ekstra. Ja. Men tak fordi I så med, og så ses vi forhåbentlig snart igen. Hej hej.